Hej og velkommen til Anton 12.maxscree. Her til venstre har vi en meget sej gutter. Hvad hedder du? Sej, Og her til højre har vi en endnu mere sejere. Hvad hedder du? Super! Og så skal vi i gang med vores PvP. Bare hop ned, guys. Hop nu ned. Jeg starter zombien nu. Solbarn starter godt, og den anden han dør rimelig hurtigt. Og nu bruger vi superangreb. Der var en, der blev ramt. Og vi overlever første runde. Første runde, så kommer næste. Dun. Jeg tager lige det. Det er sådan mega sult. Det bare slår alt. I dør. Jeg glæder mig til det. Jeg dør ikke. Vi laver, hvor du kan gøre det sådan ind. Og så går vi lige. Så tænder jeg lige nogle flere. Vi er på helvede. Oh my god. Oh my god, I dør. Oh my god. Ikke igen. Kom her. Vi slår med vores tumor. Kom ind. Du skal ikke gå. Ja. Jeg skruer lige noget på det. Ej, det virker ikke. Ej, shit. Mit navn. Sikkerhed. Jeg fryser. Mit bukser, de ikke. Solbarn ned i arenaen. Det står der ikke noget om. Og vi klarer vores... Au. Ej, sorry. Jeg må prøve sådan at gå i siden. Har det lidt været så mange hele tiden? Au. Der ligger golden apples. Jeg har nok rigeligt med dem. Jeg er på 22. Kan vi ikke lave nogen, hvor der er nogle kister der? Ja, jeg tror en anden dag, så tager vi del 2 af den her meget sej krig. Vi ses YouTube. Jeg sender serveren i beskrivelsen, så I altid kan komme med ind. Vi ses.